Hvorfor er der ikke nogen, der gider at være venner med mig? Hvad har jeg nogensinde gjort dem? Hvorfor er det, de ikke kan lide mig? Dur jeg ikke til noget, eller synes I bare, jeg er irriterende? Jeg er ligeglad med, hvad andre tænker om mig. Jeg vil til at tage mine egne beslutninger og gøre, hvad jeg vil. Ikke tænke på, hvad andre mener og tænker om mig. Jeg vil begynde at gå min egen vej og tage mine egne beslutninger. De skal ikke længere styre mit liv. Jeg vil leve mit eget liv, som jeg selv vil.